Velkommen ind for her i Unibet Expert TV-studiet. Der er VM-kvalifikationskampe på programmet her de kommende dage. Vi har fundet et par, som vi synes er rigtig interessante. Dem vi kalder ugens fidus, hvor vi altså har fundet en kamp. Vi synes, der er særlig godt, eller et spil, der måske er særlig godt, for jeg ved, det er ikke et kryds-to-spil, du har gang i, sagt. Men nej, det er sådan et asiatisk handicapspil, fordi Tyrkiet hjemme mod Kosovo i VM-kvalifikationsgruppe I. Tyrkerne er med ryggen mod muren. De var elendige senest i storm og blæst på Island. Nu er de så hjemme i Antalyas mere lune klima. Og skal slå Kosovo, som har fået stryg i de seneste kampe af Ukraine og Kroatien. Så jeg spiller sådan et asiatisk handicapspil, der hedder Tyrkiet minus 2,5. Så skal vinde med minimum 3 mål? Hvis jeg skal vinde, ja. Hvis du skal vinde. Det skal du helst, det er jo fidusen nu. Jeg hopper en tur til Prag, Tyrkiet møder Norge. Det er to hold, der har haft umådeligt svært ved at score her i de første kampe i VM-kvalifikationen. Faktisk har tjekkerne slet ikke scoret endnu. 2 gange 0-0 og så et 3-0 nederlag til Tyskland. Men nordmændene har altså bestemt heller ikke set alt for godt ud, og jeg tror altså, at tjekkernes bedre spillere, de vil kunne udnytte, at det her norske hold også er rigtig, rigtig skidt kørende. Jeg synes, det er rigtig pænt betalt, man får næsten også to på tjekkisk sejr. Så jeg spiller etallet Tjekkiet, de kommer på tavlen mod Norge. Ja, jeg skal en tur til Italien. Det er dog ikke helt Italien, men det er et lille bitte land, der ligger midt inde i Italien, hedder San Marino, fordi de tyske verdensmester er på en meget svær udebane, og nej, jeg tipper ikke, at Tyskland vinder til 1,01. Vi skal derimod ud i, hvor mange mål tyskerne vinder med, eller retter sig, hvor mange mål der bliver scoret i kampen. Jeg tror ikke på, at San Marino kommer til at score specielt mange af dem. Tyskerne har tidligere i nogle kvalifikationsturneringer slået San Marino både 6-0, 8-0 og 13-0. At San Marino kommer på tavlen, det tvivler jeg alle talt stærkt på. Og så igen spørgsmålet, hvor motiveret er de her tyskere? Under normale omstændigheder, så kunne man godt have tyskerne mistænkt for, at ja, det her det skal bare overstås. Men der er kommet et par udfald. Manuel Neuer er ikke med. Hans erstatning bliver Ter Stegen i målet. Toni Kroos er skadet for Real Madrid, er heller ikke med. Og så har Joachim Löw udtaget et par interessante spillere. Han har udtaget Benjamin Henriks fra Leverkusen og Yannick Gerhardt fra Wolfsburg. Ligesom at Serge Gnabry sikkert vil få noget spilletid. Max Meyer, som i går en rigtig, rigtig god figur, det gjorde Gnabry i øvrigt også, under OL, sandsynligvis vil få chancen mod lille San Marino. Og det ændrer på mig, eller overfor mig, der ændrer det på, hvordan motivationen det er. For det kan godt være, nogle af de der etablerede stjerner måske sådan vil spille lidt nede i første gear og andet gear, hvorimod dem, som skal gøre indtryk på landstræneren, de har behov for at vise sig frem, også mod lille San Marino. Så det var en lang svada for at argumentere for, hvem af tyskerne, der er motiveret til at score mål. Jeg tror, de kommer til at score en del af dem, så jeg har fundet et asiatisk handicap på antal mål i kamp, der hedder over 6,5. Det giver i skrivende stund 1,84. Så jeg håber på, at mange af de her, jeg lige har nævnt, de får høvlet nogle kasser ind. Så masser af mål i San Marino. Også en god chat i Tyrkiet. Jeg er ligeglad, hvor mange der kommer i Tjekkiet, bare der kommer et enkelt til hjemmeholdet, og nordmænd ikke får scoret, så er vi alle tre glade. Det var i hvert fald ugens fiduser her for os. Held og lykke.